Hej, jeg vil godt starte med at præsentere vores tekst, som er en kronik fra Berlingske Tidende fra 2011, som hedder Lad os bruge Breivik rigtigt. Den er skrevet af præst og journalist Sørine Gotfredsen. Hvis vi skal prøve at putte Sørine Gotfredsens tekst, Lad os bruge Breivik rigtigt, fra Berlingske Tidende 2011, ind i Minerva-modellen, ville hun ligge i nærheden af de konservative og Venstre, altså nede i det lilla område, med en stor fed pil hen mod DF, altså Dansk Folkeparti, over i det lyserøde. Så hun ligger der lidt til venstre for, altså under midten, ikke? Yes. Og argumentationen, der bruger hun i hvert fald i sin påstand, at islam og kristendom, de ikke kan fungere sammen. Og det hun ligesom prøver at underbygge den her med, det er at gennem historien, altså hendes belæg for det her, det bliver at gennem historien, der viser det sig så, at de to religioner ikke kan fungere sammen. Hun tager blandt andet udgangspunkt i korstogene for at illustrere det, at vi ligesom ikke kan få tingene til at spille sammen på nogen som helst måde. Hjemlen for det her, det bliver så lidt ligesom at historien den gentager sig. Hun bruger blandt andet, altså historien gentager sig, så bruger hun blandt andet hun trækker et parallel over til Breivik, og så socialisme, altså nynazisme og socialisme, de ikke kan forenes, at de er lige så forskellige i deres natur som islam og kristendom, og det er så ligesom det her, der skaber det brud med Breivik og socialisterne er også i større grad med islam og kristendom. Hendes stileje er sådan lidt personlig stil, som hun netop gør personlig ved blandt andet at nævne to religioner som islam og kristendom, og at de ikke bare kan enes. Altså det bliver personligt, da hun selv er præst for kristendommens side ligesom, og hun anvender den her typisk populære formidlede stil, hvor hun bruger den her nudanske, og derfor den moderne og mere velformulerede sprog, er at hun også er journalist. Men alligevel så i hendes retorik, der anvender hun nogle negativt ladet ord som vold, uhyre, ghettodannelser, parallelsamfund og lignende, som ligesom sænker den der troværdighed i, at hun egentlig formår at udtale sig om sin sag sådan objektivt. Som argumentationsform bruger hun meget patos, når hun blandt andet drager paralleller mellem nazismen og islam, og prøver at gøre os rigtig brede på islam på den måde. Og så bruger hun også logos, når hun bruger de der slags historiske argumenter med, at når det var sket før, så kommer det også til at ske igen. Og så bruger hun hele Breivik-episoden her som et argumentationskneb, på den måde, at hun udnytter nærmest de omstændigheder, der er ved hele Breivik-episoden, til at udtrykke sin holdning til islam. Nå, det var det.